Jeg hedder Maria. Jeg hedder Belene. Og vi er 4. elever. Ja, og går på 6. hovedforløb lige nu. Ja. Vi skal til svendeprøve til april. Yes, vi er i gang med langt hår og konkurrencebasering på det her hovedforløb. Skide spændende. Vi skal fortælle lidt om frisøruddannelsen, om hvordan det er at være frisør, eller elev, hvordan det er at være elev. Ja, lige præcis. Altså i starten, der fejrer man jo, og man vasker hår, og man er de ansatte så sin mestres højre hånd. Ja. Og det kan man egentlig godt få tiden til at gå med i starten. Ja. Og det kører bare. Ja, og på det er man lærer salon at kende, og man lærer kunderne at kende, og alle de der ting kommer lidt ind i det og fungerer, hvordan hverdagen fungerer i den individuelle salon. Ja. Og så på et eller andet tidspunkt, der synes man, nu må der godt ske noget. Ja. Men det kommer. Ja. Uanset hvor lang tid der går, så kommer det. Det er meget forskelligt, hvor hurtigt man kommer i gang med tingene. Altså, hvor jeg kan se, at for måske et år siden, der var det meget forskelligt, hvor langt det var. Der var nogen, der kun klippede herre og farve, der var nogen, der lavede alt det hele. Ja. Men nu er vi alle sammen det samme sted. Så lad være med at sammenligne. Nej, man skal ikke sammenligne med hinanden. Fordi salongerne er så forskelligt, og det er så individuelt for hvad for en mester, der oplærer en, og hvordan metoderne de gør det på, og hvor meget mesteren går op i det, om det er en, der er totalt meget inde i konkurrencebasering og det, og det er bare en normal salon, hvor at man har sine hverdagskunder og så videre. Det er meget forskelligt, og det er også derfor, man skal passe på med at sammenligne med hinanden i klassen. Og selvfølgelig er der noget, man skal nå at lære inden for vis tid. Men det der med, at der måske er en, der lige laver børneklipninger, det er jeg ikke startet med endnu, det kommer. Og til sidst ender man alle sammen det samme sted. Så det er rigtig vigtigt at huske det, så man ikke tænker, at det er mig, der er noget galt med, fordi det er det ikke nødvendigvis. Det kan lige så godt være jeres mestre, der bare tænker, at det er bare den her måde, det skal gøres på. Det er sådan, de har været vant til at gøre det. Der er jo mange forskellige måder at være frisør på. Ja, helt vildt. Der er både store salonger, små salonger. Man kan være konkurrencefrisør. Ja. Stylist kan man blive. Nogle har make-up i salonger, andre har ikke make-up. Ja, det er jo meget forskelligt. Nogle går mere op i håret, og nogle går op i helheden. Der er også nogle, der har extensions. Extensions, vipper, negle. Det er så forskelligt meget fra salon til salon, fordi at den her verden, den er så stor. Ja. Det er ikke kun frisør, det er alt inden for kosmetik og diverse skønhedsidealer, der nu er. Også det der med som sagt konkurrencer og sådan noget. Det der er jo også nogle mester, der går sindssygt meget op i, hvor at man... Og der skal man finde sig selv. Hvad for en frisør vil man gerne selv være? Lige præcis. Har man lyst til at bruge 40, 50, 80 timer i ugen på at stå efter arbejde og øve, så det er det, man gør. Så det er det, man skal selv finde ud af, hvem er jeg som person, og hvad vil jeg med den her uddannelse? Lige præcis. Man kan jo også blive sælger, for eksempel. Ja, der er jo rigtig mange sælgere, der har været frisører, inden de ligesom startede med at være sælger. Ja, fordi man kan blive tekniker. Det kan man også. Altså, den verden er så stor. Kæmpe stor. Og det er jo det, man lærer gennem de 4 år her, hvor vi også har erhvervsøkonomi, salg og service, engelsk og psykologi. Ja, psykologi har vi også. Fordi at, igen, vi er også mange gange en psykolog for vores kunder. Ja. Man kommer rigtig tæt på sine kunder, fordi vi har med mennesker at gøre, og mange ser det som et fristed at komme ind og snakke med sin frisør. Ja, komme ind og slappe lidt af. Slappe af, og det er jo der, man skal være en rigtig god lytter. Ja, man skal i hvert fald være god til at lytte, og man skal være god til at snakke. Lige præcis. Man skal i hvert fald ikke være generet. Man skal tro på sig selv i den her verden, fordi at man kan ikke være en usikker frisør. Det kan man simpelthen bare ikke. Men det kommer. Lige altså det kommer hen ad vejen. Nu mere sikker, og nu flere gange man har prøvet det, selvfølgelig er man altid nervøs i starten. Det er man uanset med. Lige præcis. Men det kommer. Ellers så er det lidt. Men det kommer, altså det der med ikke at være så er det vigtigt, at man interesserer sig for det. Og går op i sig. Og går op i det, fordi ellers bliver det virkelig 4 lange år. Det gør det. Det gør det. Du skal have den her følelse i sommerfugl i maven om, det er noget lækkert hår det der, eller en fed makeup eller fed stil. Og man skal også kunne analysere folk lidt, hvad er du for en type og sådan nogle ting. Det lærer vi så også. Men det er jo det med de fag, som vi nu har, altså med engelsk og psykologi og det der, så har vi jo vores studietur til London, som vi oplever en hel masse. Det er mega fedt. Det er så fedt. Det kan jeg glæde jer til, fordi der åbner der sig en helt ny verden for jer. For det her, det er jo kun lille Danmark. Ja, jeg ved godt, at der er meget sådan inde på YouTube og Instagram og Facebook og alt det der. Men det er fedt det der med at komme afsted, og så de der, I sidder og ser derinde, de står der lige foran jer. Lige præcis, det er så fedt. Det er lidt ligesom sådan det der med, hvis man er fan af en eller anden. Så, men det kommer også sådan først til det med, at man finder ud af, okay, hvem er de berømte frisører? Det kommer også sådan hen ad vejen. Det kommer lidt stille til Zoom, og lige præcis. hvad er frisøruddannelsen bygget op på, og lige alle de der ting. Altså det
Det er så vildt, for at være helt ærlig. Ja, der er så meget, og folk de aner ikke en billede om det, hvis de ikke forsøger. Nej, det gør de ikke. Og det er også det der med, at jamen, man kan også mærke, at man brænder for det. For eksempel når jeg laver en dameklip, og hun kommer ind med langt hår, og hun er bare mega træt af det, så laver en mega fed klipning, hun bare bliver mega glad. Det giver bare et rush. Altså, man bliver bare helt høj. Man bliver sådan helt høj af det. Fuldstændig. Og det kan også godt være, hvis man bare lige laver et par bryn for eksempel, og kun bare bliver sindssygt glad, fordi bryn hvor er en fed form. Og det kan man mærke. Altså, hvis man gør noget godt for andre mennesker, det er og det der med, det er dig, der har lavet det, og hun går ud og siger, eleven dernede i den salon der, hun er bare skidegod til at lave bryn. Okay, mega fedt, ikke? Og, altså, det er bare super fedt. Så det var egentlig det, vi lige havde at sige til jer. Ja, det var det. God uddannelse, gode lærer her på Hansen. Så bare kom i gang. Go for it. Go for it. Hej hej. Hej hej.